Det sidste halve år har jeg oplevet, at egentlig løsrive mig lidt fra musik også. Sådan på en måde. Jeg løsrive mig fra den der, at det er noget, jeg skal. Og egentlig også, at keramik, det er noget, jeg skal. Der er ikke noget, jeg skal. Altså, jeg er fri. Og prøve at bruge de venner, jeg har her. Og have det godt, egentlig. Bare. Sært Skarn, det er en refleksion over, hvem jeg er. Jeg startede med at blive kaldt i skolen Mat, fordi jeg hed Mathias. Og så kom jeg til at hedde Skak. Jeg synes, der er mange billeder på mig. Ujævn raritet. Jeg havde store udfordringer, da jeg lavede pladen. Altså, man kan jo sige, at jeg har været syg, men det har været sådan en eller anden eksistentiel krise. Hvem er jeg? Og bare en masse ting, som jeg som barn ikke har lært at sætte ord på og give udtryk for. Så det er bare sådan et mig op indenfra. Nu Mælkevejen, den er jo kommet ud som single. Der er noget ved det her, som er sindssygt svært. Det der bare med at opgive det hele, og så bare lade det komme ud på streaming, og lade hele verden høre det, og danne deres egen indtryk af, hvad det er for noget musik, de hører. Det er svært. Yeah, and fantasy. Klatre, lege sin røn omkring på livets træ. Passe på, han ikke falder ned. En del af den her kontrolproces for mig er nu at så give slip på det og sige, okay, folk de skal få det ud af musikken, som de skal, og det er ikke kun det, som jeg selv har haft brug for skulle fortælles. Og se det der træ, mand. Var det flot. Grene, der snor sig i alle retninger. I alt det her turbulens, der har været omkring den her tid, hvor jeg skrev Sært Skarn, der var jeg kæreste med en pige, som selv døjede med en masse ting. Hun brugte naturen. Det bare gjort så meget indtryk på mig. Man bliver lidt konfronteret med sig selv i naturen på en eller anden måde. Jeg har også flygtet fra virkeligheden med det her album, men altså flugt er jo kun en dårlig ting. Jeg har også flygtet ind i kunsten, og sådan overgivelsen til kunsten. Joachim, som er en af mine venner, der går her på skolen, han er skribent for Undertoner, og han vil gerne lave et interview med mig. Nu her i fredags, der kom Mælkevejen jo så ud. Hvordan føler du, at den er blevet modtaget? Sådan? Godt. Og det er sjovt, når man sådan ligesom giver slip på det der monstrum der, streaming, at der egentlig kan komme noget godt ud af det på en eller anden måde. Også det der med, at der er nogen, som ikke har hørt det, som kan få lov til at høre det, og det ligesom er tilgængeligt for dem. Mm. På den måde, sådan de hører musik på i dag. Hvordan har du det egentlig sådan med den danske musikting for eksempel? Jeg savner bare nogen, der virkelig sådan, der bare har den, der tager den og siger, det her vil jeg fucking gøre. Altså underholdningsbranchen, den fylder mere og mere i musik. Mm. Ikke sådan, at de der griner acts, de kommer som Gulddreng eller Kæt. Der er bare sådan en eller anden ironisk distance i Danmark, som også er en del af humoren, ikke? Mm. Som jeg bare har så svært ved at forstå. Altså, og jeg synes, man kan sagtens grine til mine koncerter og have det fedt, eller sådan, men bare på tide, at vi skal spørge os selv, hvad er det, vi vil i vores liv, om vi vil fyldes med ligegyldighed eller, og ironi, eller om vi vil fyldes med noget, som er vigtigere. Til sidst i december, der skal jeg til London, og så har jeg et værelse i 2 måneder, og så må vi se, hvad der sker derfra, men jeg skal indspille en plade, og skrive sange, og så håber jeg fandme, at man kan lave noget keramik. Det er ligesom det andet rum, jeg er gået ind i. Det er bare så håndgribeligt på mod musik, at det er bare op i hovedet. Virkelig en dejlig ro at lave keramik, som der ikke har været i virkelig lang tid i musik. Fordi det bliver mere og mere seriøst. Nu er jeg oppe, fordi så kan jeg også spille War Is Over. Nej, den skal der over på forglødningshylden. Skal man normalt ikke have stress på hernede, men hvis man skal synge om, at krigen snart er forbi, så skal man skynde sig. And so is it perfect. Jeg har måske ikke en tendens til faktisk at gå i nogen gruppe, men være sådan lidt flydende, og så søge musik eller keramik, når jeg har brug for at være alene. Jeg har prøvet på det sidste at være med en del af fællesskabet. Jeg synes, det er nogle gode fællesskaber, der er. Det tror jeg også er en af de ting, jeg tager med mig herfra. At det også kan noget. At jeg ikke behøver at være alene. Jeg laver fitness og følelser med gutterne, fordi det er et trygt rum. løfte lidt vægte, og så snakker vi om nogle følelser. Ja, det var fandme ked af. Fuck, jeg var ked af. Skal du finde det i dig selv? Det du mangler ved hende, fra hende? Ja, men det er svært at finde i sig selv, når det er fra en anden person. Altså, det bliver så ikke, hvad du mener. Det er helt, altså sådan basis ting, sådan god sex. Eller... Ja. det kan du finde selv. Kan du? Åh, fuck. Ja, stor hund. Tag en til. Kom så, pres for fanden. Godt. Nu lader jeg ligesom, om jeg træner lidt. Åh, shit. Er det sådan her, man gør det med den her? Jeg synes faktisk, vi har trænet. Jeg vil sige, jeg har trænet mere, end jeg plejer. Du træner heller aldrig. Jeg er mest på følelserne. Flying to land and the ground underneath. Dyre, han er min producer. Ham, der mixer og optager master til den næste plade her. Så han kommer til at være en stor del af det. Hej, Dyre. Er du stadig på højskolen og sådan noget der? Ja, jeg er på højskolen, ja. Hvor lang tid skal det være? Jamen, indtil den 18. december. Okay. Så vi har lige sådan de sidste 2 uger nu her. Ja. Ja. Så det er ret vildt. Spændende. Det bliver vildt den her tid. Jeg går imod nu. Altså jeg er ret spændt. Ja, det er det. Altså du ved det er London, ikke? Altså, hvor langt føler du at du er i forhold til det? Jeg kan lige kigge, altså men der kommer hele tiden noget nyt, og jeg bliver ved med at holde mig fast på det, som du også snakkede om på et tidspunkt. Det der med ikke at... Og at jeg skal ikke sætte mig fast på noget endnu. Jeg skal bare skrive, og så, du ved, have det åbent. Og så bare, du ved, når jeg kommer til London, og så skriver jeg noget mere. Så der ligesom ikke er nogen, man kan sige, forudindtaget idé om, hvordan det skal være, men... Jeg tror bare, jeg lærer ret meget af det der lige nu med at være sådan lidt åben omkring det hele, og ikke altid have tænkt det hele, men ting sker også ved, at de kommer lidt til en på hinanden, hvis du kan få tingene til ligesom at komme til dig, og det er netop ikke at sætte nogle grænser, du ved, så er det jo rigtig fedt, altså. Ja. Så er det jo rigtig. Fuck, jeg kommer til at savne den her udsigt. Man kan sige, at Sært Skarn, det har været nødvendigt for mig at udtrykke de følelser, der var i musikken på det tidspunkt. Men det er ikke de samme følelser, jeg har brug for at udtrykke i dag. Så nu er det på musikkens præmisser. Og det er der, hvor der ligger noget overgivelse på en eller anden måde for mig. Jeg skal ikke skrive musik, som jeg skulle tidligere. Jeg har ligesom fået andre rum, jeg kan gå i. Så det er ikke kun den eneste sådan, kanal, jeg har for at udtrykke mine følelser.